whose lights fill the city. There are people everywhere. Skønhed kommer indenfra, venner. Husk det. Hey venner, velkommen tilbage til min kanal og rigtig glædelig jul. Hvor vildt er det lige, at det er juleaftensdag den dag, den her video kommer ud. Jeg sidder lige nu her den 23. december og filmer den, og jeg kan slet ikke fatte, at december allerede bare er gået. Jeg har ikke siddet og snakket til et kamera i noget, der ligner 2 uger, for lige at få mulighed for at trække vejret og lige falde til i mit nye liv osv. Men nu har jeg savnet jer tilpas meget til, at jeg simpelthen ikke kunne vente mere, og hvilken bedre dag at poppe tilbage på YouTube en juleaften, for lige at ønske jer alle sammen en rigtig, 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 rigtig dejlig dag. Apropos juleaften. I går fik jeg en levering ind ad døren, som er en form for julegave til mig selv, kan man vist godt sige. Jeg tænker sådan set bare, at vi skal hoppe tilbage til i går for at finde ud af, hvad det er, jeg har købt. Og så kan I ligesom være med i hele processen. Venner. Der er noget, vi kan snakke om. Jeg er havnet i det, man nok vil kalde for en form for blokade. Jeg har absolut ingen idé om, hvad I godt kunne tænke at se her på min kanal. Så hvis I har nogle forslag, så skriv dem meget gerne ned i kommentarfeltet nu her. Fordi det vil hjælpe mig så meget. Jeg er virkelig sådan lost. Hvis I ikke lige kan regne ud, hvor i universet jeg befinder mig, så er jeg hjemme på Fyn lige nu. Jeg er taget hjem til jul. Hvor vildt er det ikke lige? Og det leder mig faktisk hen på... Ej, hvor jeg ryster meget med kameraet, der. Jeg er faktisk hen på det, vi skal snakke om i dag, nemlig den her pakke. Jeg har købt en julegave til mig selv for første gang i flere år. Det er noget, jeg længe har tænkt på at investere i. Og jeg kunne meget godt tænke mig at vide, hvad I tror, det er. Hvis I kigger på kassen her og skriver en kommentar, pause videoen og venter, så laver vi en unboxing. Jeg har altså valgt at investere i en iPhone 12 mini, fordi jeg bare må indse, at jeg er en Apple-pige. Jeg har haft denne her Sony Xperia et eller andet, jeg kan ikke engang huske, hvad det er for en, i 1,5 år nu. Det er en, jeg har lånt af Futte, fordi min tidligere iPhone, det var vist en 7'er, døde. Og så var han så venlig at låne mig denne her så længe. Og selvom det har fungeret fint nok, så må jeg bare indse, at Android ikke mig. Så for første gang i 3-4 år måske, har jeg valgt at forkæle mig selv med en helt ny telefon, som er min, som kun jeg har brugt, som en lille julegave, fordi det synes jeg fandme, jeg fortjener oven på det år, vi har haft. Så jeg tænker, at jeg lige unboxer den for real nu. Og det er så satisfying, det her, synes jeg ikke. Ej, jeg er så excited. Godt. Det er altså en iPhone 12, som I kunne se, at jeg har købt en iPhone 12 mini. Jeg har fået lov til lige at prøve at sidde en lille smule med den, og jeg er allerede vildt imponeret over, hvad den egentlig kan. Jeg kan godt mærke, at jeg lige skal vende mig til, at det er Apples styresystem, jeg bruger igen, fordi jeg har brugt Android i over et år, og jeg skal også lige vende mig til, at skærmen ikke er særlig stor kontra de telefoner, man ellers normalt tager i dag, men ellers er jeg virkelig, virkelig tilfreds med den, og den tager nogle sindssyge billeder. Så jeg er vildt glad for, at jeg investerede i den her, og jeg er sikker på, at jeg nok skal blive rigtig glad for den. Jeg har fået placeret mig foran min computer, og jeg tænkte, at jeg i den anledning lige vil vise jer noget mega cute, jeg har fået af min mor. Hvis man kender mig, så ved man, at jeg er afhængig af notesbøger og kalendere og planner, så alt, der har med organisering og planlægning at gøre. Derfor så har min mor købt sådan en daily planner til mig, som hun fandt i Netto til 30 kroner. Den er delt ind i sådan lidt forskellige kategorier. Der er en her, der hedder fokus, hvor man kan skrive, hvad man gerne særligt vil have fokus på i løbet af dagen. Så er der en, der hedder Get It Done, som bare er en ganske almindelig to-do-liste. Det er sygt satisfying lige at kunne tjekke af, når man er færdig med det, man skal. Så er der, hvis man skal huske et eller andet, don't forget står der. Og så er der eventuelle noter, hvis man lige har lyst til at skrive et eller andet ned. Så nu vil jeg lige sidde og redigere en lille smule, lige brainstorme lidt på, hvad der skal ske i 2021 med den her kanal her, og så tænker jeg bare, at vi snakkes videre, når jeg engang er færdig med det. Og så skal vi julehygge, venner.
Ja, film mig nu. Lige pump den også op. Film mig nu. Det er Mutti, der er bag kameraet, så jeg håber, at alt er, som det skal være. Min money er gået i stykker, så vi winker den lidt. En beslutning er taget. Vi kører ud til bedsteforældrene med julegaver i dag. Det er lille juleaftensdag i dag. Og det er mig, der kører. For Mutti, hun har et dødsønske. Hvis vi er hurtigt, kan vi nok køre hende derovre. Det var besøg med bedsteforældrene. Nu er vi på vej ind i brosen. Nu har jeg tænkt mig faktisk at vise, hvad jeg laver, for det har jeg været rigtig dårlig til. Vi er på vej ind i brosen. Vi skal lige have sådan lidt aftensmad ved lige det sidste til i morgen. Og ja, bare lige have det mest essentielt. Hej basserne. Jeg er lidt i tvivl om, I overhovedet kan se mig. Jeg har forsøgt at tænde alle de lamper, man nu kan tænde i bilen. Men lige nu sidder jeg i bilen. Sjovt nok. Jeg er på vej hen for at hente min lillebror ved stationen. Han kommer hjem til jul i dag. Og hvis I tænker, hvorfor fanden har hun nattøj på? Hvorfor kører hun bil i sutsko? Og hvorfor har hun noget i bad? Så er det fordi, at selvom jeg elsker min mormor rigtig meget, så kommer man bare til at stinke så meget røg, når man er hen med hende. Jeg bliver nødt til at have et bad bagefter. Men nu venner, nu er det go time. Nu skal vi mod Kværndrup og hente Benjamin Absalonsen. Let's go. Så er han hentet. Og der er aftensmad. Har hentet. Du. Kan du forklare lidt, hvad du har lavet mig? Nej. Jeg har lavet papper. Hvad du har lavet? Nå, det kan vi også. Hvordan? Hallo, er det dig eller mig? Ja. Broccoli. Jeg ved ikke, hvad det der ost hedder. Hejlum. Det er sådan en peanut butter inspireret wok. Ja, med kokosmælk. Ja. Vi lukker det hele ned, fordi der er alle julepyntet og sådan noget. Det er sådan her, at du skal lave et tegne. Vi sidder der. Since we've no place to go, let it snow.